Jo, alle sammen, det har man her, og i dag så vil vi gerne lave en gaming podcast igen, her igen, og så har vi den her gang Rainbow High Sail med, så siger jeg. Hej. Hej, hej. Hej. Så, hvad for nogle type videoer laver du? Eller hvad for nogle, hvem er du, hvad for nogle type videoer laver du? Hvem er jeg? Jamen, jeg er en dansk YouTuber, som laver primært og næsten kun video omkring Pokémon-spil. De main Pokémon-spil, kan man sige. Hvem er jeg som person? Jamen, jeg er en 19-årig universitetsstuderende, så der er ikke meget mere at sige omkring det. Og så kan man sige, på min kanal så uploader jeg sådan set kun Pokémon, så ja. Hvis nogen er interesseret, så det er det, jeg gør. 19-årig, vent lidt. Du er universitetsstuderende, og du er 19 år? Ja. Okay, det er, okay, det er sgu da rimelig interessant, faktisk. Det er så tidligt, som du kan starte, kan man sige, hvis du ikke har skibet nogen klasser. Nej, men det er jo fordi, det er... Okay, det er rent nok, ja. Jeg skibet en klasse, så jeg startede som 20-årig, så det giver god mening. Men det er nice nok, faktisk. Ja, jeg var jo den, jeg gad ikke 10. klasse, så lige efter gymnasiet, så tog jeg bare til universitetet. Ja, netop. Jamen, hvad for noget studerer du så, hvis man må spørge? Jeg studerer inden for softwareingeniør. Ja, det er rigtigt. Vi havde jo det der møde der. Ja, netop. Den der. Ja, hvad det sådan var. Men jeg tror, de andre også ved det, kan man sige. Jeg har set, softwareingeniør, det var fra simpelthen... Jeg valgte det, fordi, hvad hedder det... Jeg har nogle venner, som også valgte det. Og så sådan lige i sidste øjeblik, kan man sige, så hvad hedder det, tænkte jeg, det kunne egentlig være interessant egentlig. Og jeg havde sådan kigget ind på programmering før, og jeg synes faktisk, programmering er enormt interessant og sjovt at lege med. Så ja, så det endte med, at jeg tog på softwareingeniøruddannelsen. Og jeg har i hvert fald ikke fortrudt det indtil videre. Jeg synes, det er enormt spændende. Okay, men det lyder da godt. Ja. Så lad os... Du siger, du er i hvert fald interesseret i software, men er der andre ting, du er interesseret i? Udover det. Jeg er selvfølgelig interesseret i, kan man sige, gaming. Forskellige... Altså, jeg interesserer mig sådan i forskellige spil, og det ændrer sig sådan tit, hvad det er, jeg sådan spiller. Ja. Og Pokémon spiller jeg faktisk ikke meget ud over, når jeg optager til min kanal. Det er blevet sådan et spil, hvorpå at det hygger jeg mig med, når jeg optager, eller når jeg livestreamer. Awesome. Og så er det sådan lidt sådan, så ligger det så i en pakke, som jeg ikke rigtig åbner, mindre jeg gør de ting. Og det er ikke fordi, jeg synes, spillene er kedelige. Jeg synes bare, de passer til situationen, kan man sige. Så jeg ved ikke, om det er specielt, kan man sige. Men sådan gør jeg det. Okay. Jamen så tænker jeg, hvad for det... Okay, nu ser du sådan en kæmpe Pokémon-fan. Hvad for en spil er det, der er mest... Altså, Pokémon-spil er det, der er den bedste, efter din mening? Den bedste? Altså, jeg vil påstå, at de næsten kun har forbedret sig efter tiden. Så derfor, i hvert fald i form for spillet som et fuldendt spil, så vil jeg sige, at X og Y er de bedste spil. Fordi det er flere mechanics, spillet er sådan blevet bedre rounded, alt blevet balanced mere, og så har jeg alle Pokémon'erne til rådighed, i stedet for kun dem fra før indværende generationer. Men man kan måske argumentere for, om historien er, kan man sige, værd det. Men siden jeg også spiller så meget efter historien er forbi, kan man sige, så føler jeg, at alle de ændringer, som bliver lavet til X og Y, gør, at det er det værd, kan man sige. Ja. Fordi det er det nyere spil, og det er sådan mest fuldført som et spil. Så ser du vel også filmene så, eller hvad? Ja, jeg følger med dem sådan en gang imellem, hvis jeg lige sidder, hey, er der kommet noget ny Pokémon-film? Men jeg har set sådan, så vidt jeg ved, alle filmene indtil videre. Det er mere sådan en ting, som jeg gør, bare fordi jeg er lidt interesseret i at se, om hvad har været den film, der kører. Men altså, filmen er okay i sig selv, men det er ikke sådan, fordi jeg tænker, best shit ever. Jamen, jeg tænker så nu, at Pokémon er en anime, så kunne det også godt være, at du var måske anime-interesseret. Interesseret i anime? Ja, jeg er god til at vende og dreje. Ja, jeg er interesseret i anime. Jeg kan rigtig godt lide at se anime. Kan man sige, Pokémon ligger faktisk en god del nede i sådan listen over anime, jeg synes er rigtig godt. Og da jeg så Pokémon, det var så, kan man sige, før jeg startede på sådan rigtig at se anime. Det var så i den periode, hvor jeg så Naruto og Pokémon, bare fordi, hey, det jeg havde ikke andet at lave. Og jeg vidste ikke så meget, at anime var sådan en genre for sig selv, kan man sige, af tegnefilm, hvis man skal kalde dem det. Så jeg så jo bare de der kendte ting, som Naruto og Pokémon. Og så her for halvanden år siden, så var der sådan en ven, der kom til mig og viste mig den her serie omkring, kender du High School DxD? Ja, det gør jeg. Han sagde så, ja, men hvis du vil se noget med noget fanservice, så go her. Og det så er jeg så færdig, skal jeg sige. Så kørte det så derfra med, jeg fik nogle anbefalinger endelig med fra ham. Ja. Og så, kan man sige, så gik jeg så selv ud derfra og fandt nye ting selv, og nu har jeg så set en masse, og ja, det, jeg elsker anime simpelthen, det er...
Jeg synes, det er så godt. Ja, yeah, awesome. Så tænker jeg, hvad for en anime er din yndlingsanime så? Det ligger mellem et par animer, men jeg vil nok sige, hvad jeg har fået sådan... Det er svært spørgsmål, fordi jeg, der er mere, jeg har nyt sådan rigtig meget. Ja. Og jeg vil, altså, helst ikke sådan set, jeg vil helst ikke sætte en mere som, kan man sige, at den her var bedre end den anden, fordi at anime fokuserer på forskellige ting, der er forskellige genre osv., så det er lidt svært at sætte en over de andre, når de ikke fokuserer på det samme. Men du kan også komme med flere. Det kunne jeg nok sige. Dem to, jeg måske har nyt mest indtil videre, det har været Lucky Star og Clannad. Og Lucky Star simpelthen bare fordi alt det underholdning, som jeg fik ud af den anime, det var simpelthen fantastisk. Mm-hmm. Jeg tror ikke, jeg har grint så meget længe, og jeg har ikke synes den character var så sjov længe, som hovedpersonen i Lucky Star. Og Clannad, fordi at det er simpelthen en enorm smuk historie. Så det er jo to, kan man sige, hver sin boldgade. Lucky Star sætter ingen historie sat ind. Det er simpelthen bare ren, kan man sige, humor og underholdning. Mens Clannad kører meget på, kan man sige, historie, drama og forholdet mellem, kan man sige, de to hovedpersoner i anden sæson. Yeah. Så det er jo meget forskelligt. Men jeg vil nok sige, det er nok de to, jeg vil sætte allerøverst, hvis jeg skulle sætte to animere sådan øverst, kan man sige. Jamen, det er også interessant, synes jeg selv. Ja, jamen hvilke YouTuber ser du generelt? YouTuber? Jeg fandt faktisk min abonnentliste frem her, men noget, jeg kan kigge helt igennem, så jeg var klar på det spørgsmål. Jeg ser sådan lidt forskellige ting. Jeg følger et par anime viewers nu, hvor de snakker om det, som Douchebag Chocolate, det er en af dem, så følger jeg en, der hedder Glass Reflection. Og så følger jeg altså en, der hedder Dansk Anime Reviews, som så er en dansk anime reviewer. Yes. Giver god mening. Og alle dem, som vi snakker omkring, de kommer selvfølgelig ned i beskrivelsen, så kan I tjekke dem alle sammen. Så skal der nævnes ting, okay. Ja, ja, bare nævn dem alle sammen. Ja, ja, selvfølgelig også ting som, kan man sige, John Tron, bare for hans enormt underholdende videoer. Så følger jeg også en person, som hedder Duke Shit, som laver underholdende videoer omkring Pokémon, som bringer alle mulige ting op, enten så er det top 10 eller sådan noget. Jeg synes, han er enormt underholdende, når han gør de ting, som han gør. Så følger jeg forskellige Blizzard-spil på YouTube, fordi jeg kan godt lide at følge med på opdateringer omkring spil, som deres nye MOBA, som er Heroes of the Storm, som jeg faktisk har fået en beta-invite til. Det er et meget godt spil. Dang it! Og så lige begyndt at følge et nyt spil, de annoncerede til BlizzCon, som er Overwatch. Sorry. Ja, den har jeg søgt om. Ellers så føler jeg også sådan, jeg føler meget forskelligt. Jeg føler også en spiludvikler, som er ved at udvikle et spil, som hedder Seed of Andromeda, som jeg er meget fascineret i, det her fuldt et stykke tid. Jeg føler også et andet spil, kan man sige, som hedder Mighty No. 9. På YouTube, for at høre om opdateringer. Åh ja, Mighty No. 9, den er rigtig god. Ja, det er et spil, jeg kickstartede, så jeg vil ligesom gerne høre, hvordan det går. Hvornår spillet kommer ud og så videre. Jeg føler selvfølgelig Pokémons på YouTube, fordi hey, vi får alle vores opdateringer på deres YouTube-kanal næsten. Det er ufatteligt, hvad. Der kommer så mange opdateringer efter tiden på et nyt spil. Så følger jeg sådan også musikrelaterede kanaler som Smooth McGroove, og så er der også sådan nogle personer, som gør covers af anime-sange. Der har vi folk som Starberry Cream, og lad os sige, hvor er den anden, jeg skal se, hvad den person hedder. Lee and Lai, det er sådan to personer, som synger anime-sange og oversætter dem til engelsk, og det synes jeg er spændende også, kan man sige. Jeg tror ikke, jeg snakker. Selvfølgelig er der også mange andre ting. Jeg følger Did You Know Gaming, og så en, der hedder Super Do The Games, og en, der hedder Sunder, og ja, så videre. Der er mange, jeg følger. Awesome. Så det, jeg er sådan vildt omkring. Bare så længe det er underholdende, så har jeg fulgt det. Ej, det lyder også det lyder også mega interessant, faktisk. Ja, ja. Nu havde du jo nævnt generelt nu, men jeg tænker også, hvad med danskere? Altså, nu har du nævnt danske anime reviews, men er der andre danskere, du følger på YouTube? Det er sådan lidt der, min skamplet ligger, fordi for at være helt ærlig, så interesserer det meste danske YouTuber ikke. Og det er også meget fordi, at Let's Play-formaten, som er enormt dominerende på det danske YouTube, den appellerer mig ikke rigtigt. Jeg føler, jeg kan ikke følge med i en serie så længe. Jeg gjorde det på et tidspunkt, men tingene blev for meget, jeg har ikke så meget tid til at følge med i dem. Og så kan jeg bare ikke blive ved med at, jeg ved ikke, det er bare sådan en ting, jeg kunne ikke helt blive ved med at se på det. Så jeg føler ikke rigtig danskere mere, medmindre de gør noget, kan man sige. Så noget, som appellerer til mig, som danske anime reviews,
uploader, kan man sige, ikke så tit, så okay, en månedlig video, så når man kommer med et godt kvalitetsreview af en anime, og jeg er vildt interesseret i at høre hans holdninger og sådan noget. Så, men selvfølgelig, jeg føler også dig, og det er så, jeg føler meget dig, fordi du kommer med, kan man sige, mange holdninger, og hvad har det. Jeg kan godt lide at høre på folks holdninger, og selv tænke over de ting, som folk kommer op med emner, kan man sige, og sådan noget. Ja. Og så var jeg også interesseret i, da du snakkede om, hvad har det. Hjælp de danskerne og alt sådan noget. Jeg synes, det er interessant at høre på og tænke over selv, hvordan det danske YouTube fungerer, og hvad holdninger der er inden for det. Og, kan man sige, tænk og måske finde nogle hidden gems inden for det danske, fordi jeg vil gerne se det. Jeg vil gerne se de danske YouTuber, hvis de giver mig noget, som jeg ikke har set før inden for det danske YouTube, som jeg ikke fandt interessant, kan man jo sige. Ja, ja. Så det er ikke fordi, jeg holder mig fra de danske, fordi de danske, jeg holder mig mere frem, fordi det er, hvad de laver på det danske. Ja. Okay. Så, jamen, nu tænkte jeg, nu har jeg sådan lige gået ind på YouTube og så søger efter danske Pokémon Let's Players eller generelt spil. Og det sjove er faktisk, ja, når jeg søger efter dansk Pokémon spil, så kommer så kommer du også med ind med nogle Let's Plays. Men jeg kan også se, der er noget, der er en, der hedder Yosuk Let's Plays og en eller anden, der hedder The K3 Steph, som også har lavet sådan nogle danske Pokémon Let's Plays. Nu kender jeg ikke til dem, så det var sådan, i hvert fald meget interessant at se, hvor få der er, der laver sådan Pokémon-relateret Let's Plays. Ja, og jeg vil sådan, også indrømme selv, jeg søger også tit efter det, jeg vil også gerne. Der er to grunde til, at jeg kan man sige, søger efter danske Pokémon-YouTuber. Det er enten, fordi jeg gerne vil se, hvordan min kanal sådan selv går i form for søgningen, fordi jeg er interesseret i, at min kanal går på et punkt, kan man sige. Jeg er interesseret i, at den bliver set af flere, fordi jeg føler det interessant. Jeg synes, det er rart, at jeg ved, at folk nyder mit content, og jeg vil gerne have flere oplever mig, hvis det er de interesserede i, hvad det er, jeg laver selvfølgelig. Og så er jeg så også interesseret i, hvis der nu var nogle små andre, som var rundt omkring. Jeg fandt en person på et tidspunkt, men han stoppede så. Det gjorde jeg med de tre, jeg synes faktisk, han lavede meget interessante Pokémon Let's Plays, og jeg vil gerne se flere Pokémon Let's Plays inden for den danske community. Men det er nok ikke en community, som er så stor som alt det andet, der foregår. Og så kan man sige, nu er det ikke for at blære mig, men jeg vil selv påstå, at jeg ligger i toppen af de der Pokémon Let's Play, fordi jeg er den person, som kun laver Pokémon Let's Play, og så ligger jeg i toppen af dem, som kun laver det, fordi der er næsten ingen andre, der laver det. Det er sådan lidt trist, og jeg ved ikke, om det, jeg tror ikke, det er, fordi jeg dominerer. Det burde jeg ikke. Jeg tror bare, der er et eller andet, det er svært at komme ind i det danske med Pokémon, fordi communityen ligger der ikke rigtigt. Og hvis du ikke har en community forvejen, som jeg havde, før jeg skiftede over til Pokémon, så er du svært ved at komme nogle steder med. Selvfølgelig skal man ikke kun tænke på, kan man sige, blive stor, men det er altså altid rart at tænke på, at man, der er faktisk folk, der ser ens videoer, og altså er der ikke nogen grund til at lave dem, efter min mening. At man skal ligesom have nogle folk, som siger noget godt om det. Altså, hvis du laver en video, der kan på YouTube, så er der ikke nogen point i den, hvis ingen ser den. Så kan du lige så godt bare have den på din computer. Det er den, som jeg lægger det på, kan man sige. Ja. Selvfølgelig, det er sjovt at lave videoen, men det er altid rart at, kan man sige, få en kommentar eller en like, og så ved man, og folk kan faktisk godt lide, hvad det er, jeg laver. Ja, netop. Det er sådan tilfredsstillende, kan man sige. Ja, jamen sådan har jeg det nemlig også. I første omgang, så lavede jeg faktisk videoen netop, fordi jeg gerne vil ligesom finde andre YouTuber, og ligesom at være en form for guideline til folk, som gerne vil finde andre YouTubers og sådan noget der. Og jeg synes også, men på den anden side, så lavede jeg også video, fordi jeg synes, det var sjovt. Så i teorien, så var det sådan lidt, jeg var lidt sådan i baghovedet, så var jeg sådan lidt ligeglad med, om jeg fik popularitet, eller om jeg fik 1000 seere hver dag, eller sådan noget. Men mere, jeg vil bare gerne have haft folk til at kunne anerkende mig for en person, som godt kunne virke ambitiøs nok til at kunne lave sådan nogle videoer, hvor at jeg gerne vil hjælpe folk med noget. Ja, ja. Altså generelt med videre i YouTube eller et eller andet. Kom med noget interessant i hvert fald. Men okay. Men jeg lagde også mærke til, at for eksempel Robin Kaya og Spiller Space og nogle andre også, de har også lavet Pokémon Let's Plays, men det du laver, det er sådan mere i Tucker Conroy-stil, som jeg også snakkede om før i den der shoutout-video. Og det jeg synes, at der er, hvad skal man sige, også som du selv siger, sådan toppen af, hvad hedder de her Pokémon Let's Plays, det er netop fordi, at du bruger en del tid på at redigere videoen og gøre videoen til en sådan ordentlig Pokémon Let's Play, hvor du også snakker omkring, hvordan man måske kæmper og sådan noget der mod Pokémon, og hvad for nogle ting, man skal gøre for at vinde og sådan noget. Så det synes jeg i hvert fald er mega fedt i hvert fald. Jeg tænker så på, hvis det er et lidt andet spørgsmål så.
Jeg har jo sådan lidt hurtigt snakket omkring Splay og Maze i de andre episoder, og snakket lidt omkring, hvad det egentlig handler om. Men hvad synes du egentlig om den så? Kan man sige, jeg ved ikke så meget om, når jeg fik jo lige et hurtigt overview af dig i forhold til den forståelse, jeg havde i forvejen. Det virker jo interessant nok, i form af deres måde at holde en, kan man sige, have en business på. Altså, at de giver YouTuber, som er en del af deres selskab, en form for, jeg vil ikke sige et lån, men de har i hvert fald, kan man sige, jeg tror, at de har nok en eller anden form for kontrakt, hvor de har en vis antal ressourcer til rådighed, som de kan bruge på at udvikle bedre, kan man sige, bedre content. Og jeg synes, det er jo en fed tanke. Men siden jeg ikke, kan man sige, ved så meget om selskabet, så kan jeg jo heller ikke sige, hvad der er drawbacken er for at have de her ekstra. Om der er noget, nogen drawback. Og i tog fald, hvis der ikke er noget, hvordan fungerer det så i form af, at de tjener penge? Fordi det skal man jo også... Jeg vil personligt sige, at hvis man skal være det der selskab, skal man også lige tænke over, hvordan tjener de her selskaber penge, og tjener de på en måde, hvorpå du føler, at det er en god ting at være en del af det her selskab. Fordi det kan jeg sige... Men det der, hvad var det, du sagde, de hed? Splay og Maze. Splay og Maze, ja. Altså man kan selvfølgelig sige, at folk får ressource til rådighed for at lave god ekstra content. Det er fedt, helt klart, det er fedt, det er en fed tanke. Men hvor tjener de så deres penge? Og er det på en måde, der kan retfærdiggøre, at de faktisk giver dig ekstra ressourcer, kan man sige. Og nu ved jeg ikke så meget om det selv, så det er lidt derfor, jeg kommer med det her kritiske synspunkt, fordi jeg ikke ved så meget. Jamen, det er også fint nok. Selskabet. Så det synes... og det er også bare sådan generelt, hvis du skal være en del af et selskab, så får du ved, hvad selskabet ligesom gør, og hvad, om det er, du kan retfærdiggøre dig for at være en del af det her selskab, og lave videoer for dem. Ja, lave videoer for dem. Lave din egen video, men du ligesom, de ligesom hjælper dig med at få et revenue og sådan noget shit. Men sådan en generelt tip, og så også min mening omkring det der selskab. Jamen, det er også en fin holdning at have, jo. Altså, jeg er også sådan lidt sådan skeptisk over det, jeg ved. Altså, ikke fordi, at... det er også mest fordi, jeg kender til dem så meget, og jeg ikke helt ved, hvad det handler om, og der er ikke sådan der kontrakt, jeg kan læse nogle steder. Men det virker interessant nok. Men jeg er ikke umiddelbart en person, som vil bruge mere tid på at blive en stor YouTuber, men mere bruge mere tid på at hjælpe YouTubere, i stedet for at hjælpe mig selv på den måde. Sådan føler jeg i hvert fald, at de der alle former for partnerselskaber er lige nu. Det er, at det handler om at hjælpe en selv, som gør, at man bliver større, og så på en eller anden måde selv også måske hjælpe andre på et senere tidspunkt. Men jeg er tilfreds, som jeg er nu, på det punkt, jeg er nu i hvert fald. Og jeg synes, der skal være plads til, at folk gør, hvad de sådan vil, kan man sige. Og hvis du føler, at du kan levere dit budskab og så videre med den måde, du gør tingene på, og hvordan du står lige nu, at du føler, at det er tilfredsstillende, så det er jo helt fint. Personligt trænger måske også selv lidt den der type der, som går efter mere egen growth end, kan man sige, hjælpe andre. Men det er også mere fordi, at jeg er meget kritisk, og hvis jeg skal hjælpe andre, så skal det også være, fordi jeg kan stå bag og sige, det er faktisk noget godt shit, de laver, og jeg synes, I skal helt klart kigge på dem. Hvorpå, kan man sige, og jeg føler også, at når man kommer på min kanal, så ved man, at man får Pokémon. Så derfor, hvis jeg skal recommend nogen, så føler jeg også, at jeg skal recommend noget, som faktisk giver mening i forhold til min egen kanal. Ja, så hvis jeg skal recommend noget, så skal det være noget Pokémon-relateret. Fordi folk, der kommer til mine videoer, ser meget mest Pokémon, kan man sige, og nok mest interesseret i at se det i forvejen. Så det er også lidt, jeg ligger både til, at jeg selvfølgelig selv støtter op på min egen growth, men også, jeg ligger også lidt til, at jeg vil gerne hjælpe folk, men det skal være, fordi jeg kan hjælpe dem. Fordi hvis jeg recommender en eller anden random kanal, der slet ikke gør noget, der er relateret til mig, så det er ikke sikkert, at det kommer til at hjælpe overhovedet. Nej, netop, og det synes jeg faktisk er en rimelig interessant holdning, nemlig. Så, altså, jeg er jo som person, som gerne vil promovere andre jo, men jeg er også en person, som måske heller ikke vil promovere alt og alle. Fordi at jeg ikke, jeg vil gerne give dem en chance, jeg vil gerne give alle sådan YouTubere en chance, som kan komme med noget. Men hvis de er sådan personer, som laver dårlige videoer, eller dårlige kvalitetsvideoer, og ikke laver videoer ret tit, jamen så er det måske lidt, hvor man tænker, at du kommer ikke så meget, du har ikke så meget potentiale til at blive en stor YouTuber. Og det er derfor, jeg tænker sådan, jamen så er det nok en god idé at prøve at promovere dem, som faktisk har en god chance for at blive store YouTuber faktisk. Eller er en unikke YouTuber, faktisk. Man kan sige, det er jo ikke... Det går jo lidt på din troværdighed, det er, at du recommender alt alle. Så tænker folk måske også lidt, hvor relevant er det, at jeg kigger på de ting, som ham her nævner. For hvis du nævner alt alle, kan man sige. Alt der spørger om, de må blive nævnes. Så det er jo ikke sikkert, at folk føler, at det er relevant. Det er nogle af dem, du nævner, da det er, at din troværdighed går ned, siden du nævner også dem, som laver knap så god kvalitet, kan man sige. Så man skal jo tænke over, hvis man er lav som hvad du gør, man skal tænke over, kan den her person byde noget til dem, som jeg recommender dem til. Jeg tror, du er noget mere løs, end jeg er i form af. Du recommender sådan
mange mere, sådan noget, kan man sige, hvor jeg ligger mere fast på, at jeg vil make med den her specifikke ting, hvis den, ja, ja, den kommer, kan man, ja, sige. Ja. Mm. Men det, jamen, det er helt korrekt, sådan er det nemlig. Mm. Så, har du bare nogle kommentarer, altså, til folk derude, du vil ud med en eller anden mening, eller et eller andet? Der burde være flere mennesker, som spiller Pokémon. Come on! Nej. Det kommer lidt an på, kommentar til hvad, kan man sige. Bare generelt. Hvad... Jeg kan høre mange kommentarer, kan man sige. Bare generelt. Hvis du har et eller andet, du gerne vil sige til folk, som ser den her video. Jamen, kom og se mig. Jeg er meget underholdende. Ja. Jamen, selvfølgelig så kommer det jo, din den her, ja, kanal nede i beskrivelsen, så yes. Ja. Og ja, husk at tjekke, har jeg fældet ud. Nej, det må du tjekke. Jamen, jeg er her mere for at give mine holdninger og meninger, okay, og fortælle, ja, lidt om mig selv. Og så okay, også. Ud for det der, om jeg er interessant nok til at følge videre på mig, eller om mine holdninger kun er relevante. Ja. Okay, fedt nok. Jamen, hvis det var det, så vil jeg da sige rigtig mange tak, fordi du ville være med. Ja. Ja. Og, hvad? Jeg vil lige høre, inden vi slutter her, om hvad er det? Du planlagde et andet review med mig og en anden person. Ja. Om det, altså, det er stadig en ting, om jeg også stadig er med, siden jeg, ja, har været med. Ja, det er du. Det er du. Okay, nej. Altså nej, selvfølgelig... Skal bare lige være sikker. Nej, det er også helt i orden. Til alle folk derude, som også ser, hører det her lige nu, jamen, så er det, at jeg er i gang med at lige at lave et dual, hvad hedder det, commentary, eller dual commentary, en anden podcast, hvor jeg kommer til at få Rainbow High selv, og en anden med en. Og det bliver en hemmelighed. Det vil jeg ikke afslutte, hvad med. Ja. Så jeg ved det heller ikke. Jeg ved godt, hvem det er, men jeg ved ikke, hvad der kommer til at foregå. Nej, netop. Så jeg vil helst ikke afsløre noget alt for meget. Mm. Men I skal glæde jer til det. Jeg er næsten 100.000% sikker på, at det kommer til at blive sjovt. For alle jer derude. Selvfølgelig, som er interesseret i sådan noget her. Og ellers, hvis du på et eller andet tidspunkt tænker et eller andet spændende emne, som kunne være sjovt at diskutere, så kontakt mig. Jeg vil nemlig gerne diskutere sådan noget her på et podcast, no problem. Awesome. Jeg kan lige diskutere og snakke om emner. Så jeg er helt klar med en anden gang, hvis du kontakter mig om et eller andet specielt, du vil snakke om. Hvis du tænker, jeg er det relevant. Netop. Jamen jeg er også... Jamen det synes jeg da. Det synes jeg da. Men også alle de andre. Fordi at jeg er nemlig interesseret i at høre... Så jeg er sådan en person, der elsker at høre folks meninger, nemlig, som du også var selv ind på. Så jeg vil gerne ligesom have så mange meninger som muligt, og jeg vil helst også sørge for, at der ikke heller ikke er 1000 mennesker på en gang, men bare sådan en form for hyggesnak, jo. Ja, også på samme tid. Og jeg er også fuld åben for, hvis der er en anden med, mens jeg er med. Altså det skal selv ikke holde nogen tilbage for noget som helst. Ja. Så. Yeah. Men jeg vil sige i hvert fald rigtig mange tak, fordi du vil være med, og rigtig mange tak for jer, som har hørt den her podcast der. Og, Jeg siger jo tak for alle sammen. Yes, så ses vi til næste gang i hvert fald. Ja, det gør vi. Jeps, højs! Hvis I vil se mere, så husk at abonnere. Og håber, at I vil dele her video. Højs!